Så er optagelsen i gang, og vi starter lige med at bukke sammen med hælene. Ja, vi starter med lige at varme lidt op. 5-7 minutter. Bare dejligt afslappet. Vi småtvister lidt. Man kan lige få lidt gang op i skuldrene heroppe, så det er bare... Ja, lidt løb på stedet. Armene de kører lige stille og roligt ud her. Vi går lidt til dig. Ja. Så kan jeg også se. Ja, det går ud. Det slår lidt opad. Lidt til siden her. Man kan godt lige lave lidt udderkant med siden af hånden her. Lidt af. 2 meters afstand. Ja, lidt højere op med knæene. Bare lige, fortsæt. Lidt hurtigere armene med her, så det ikke bare får gang i skuldrene. Lidt hurtigere. Lidt hurtigere. Så underpumpen i hvert fald er slående. Og hælspark. Mens vi lige kører armene herude. Ja, det er hælspark med. Jeps, afspejlet mand. Jeg hopper til dig på. Så går jeg ud og skiløb. Twist. Kører lige lidt kang-kang her, så den siger 1, 2, 1, 2, 1. Jeg laver altså nogle små hop. Det er simpelthen et kip. Altså, når jeg trækker op her, så løfter det mig. Og så kører vi lidt til siden. Ja, så godt ud. Bob, jeg er med på en dobbelttur her, eller hvad? Nej, det er Liva. Ja, nej, det er Kasper. Det er Solvej, der har været skide godt. Mere ud til siden. Og stille og roligt. Svinger vi bare benet på tællingen. Jeg tæller. 1. 9. 3. 10. 2. 3. 1. 1. 2. 2. Skift ben. 1. 9. 3. 10, 2, 3, 1, 1, 2, 2. Så kører vi herfra benet ind foran og over, så går lige foran kameraet, så kører det ind over det andet ben og over. 1, og det er okay, hvis vi har jo trænet 5-5-9, sang, vi har trænet lidt før jer, så vi er lidt varmere. 10, oh, så det er okay, hvis det bare er lidt lavt. Rick. Hit. Hat. Køb. Døv. Skift ben. Hit. Hit. Sang. Sig. Gå. Rick. Hit. Hat. Køb. Jo. Og lige køre lidt rundt i hoften. Og modsat vej. Godt. Vi varmer simpelthen også med lidt kirren, og jeg tjekker bare lige her min telefon, fordi jeg får, der kommer nogen filmer senere. Det kan man udgående. Okay, vi laver lidt basiskirren som opvarmning. Og vi bygger det nok på sådan, at Sonja, der er lidt til dig. Du er første grøn, er det ikke rigtigt? Anden grøn. Du er anden grøn. Skide godt. Så er der ikke noget nyt til dig, men så er der i hvert fald repetition, ikke? Og også til Liva. Nej, det er der ikke. Ja, skide godt. Sænk på sådan et 10 gram, og jeg kommer i tæt.
Når jeg tæller her, så går jeg bare frem og laver A-Gugge-Gabesugge. Jeg stiller mig her. Hvad er der sker? Mute lige alle. Nå, sådan. Giv mig mute lige. A-Gugge-Gabesugge. Ats! Og tilbage i grammeren. Hey! Og tilbage i grammeren. Sådan. Tilbage i grammeren. Shit. Wow! Tilbage. Sidste. Løb! Ej, ja, man. Vi går lidt tilbage i den anden side. Mikke grammeren. Kommer I til. Og fremad i Google Gears. Ats! Og tilbage i grammeren. Hey! Og tilbage. Sådan. Prøv, når I går tilbage her, at det ikke bare bliver sådan lidt løst, men at det stadigvæk er op. Og I prøver at blive ned i højden. Tilbage. Syn. Tilbage. Gå. Tilbage. Og sidste. Løb. Ej, amen. Okay, så laver vi en anden en. Senko sådan til grammer, her kommer I til. Så herfra, der bliver vi stående, så slår vi Gyakusuki. Så herfra går vi et skridt frem og laver Udakan. 9. Og Gyakusuki. Sådan. Tilbage i grammer, her. Gyakusuki. Fra Udakan 9. Sangen, Gyakusuki. Tilbage, et. Gyakusuki, ni. Sang, Udakan. Si. Og tilbage, gå. Et. Ni. Sang. Si. Okay, og så er det hele på en tælling med en lille smule mere fart på, ikke? Et. Og tilbage i 9. Og tilbage i 9. Sang. Og tilbage i 9. Syn. Og tilbage i 9. Åh, ja. Og jamen. Prøver vi den anden side. Vi gør det stille og roligt på tællingen til at starte med. Senko sodachi mikke grammeren kommer i tæt. Og først Gyakusuki. Yes! Frem i Udakan, bagsiden af hånden. Så ikke sådan her. Sådan der. Ja. Og grunden til at kigge derovre, det er fordi vi har mega stort tv, så jeg kan se uden briller. Og støder. Gå. Og tilbage i gang. Gyakusuki. Yes! 9. Udakan. Så for at få åbnet i hoften. Sangen. Tilbage. Sige. 1, 9, 3, 4, sidste, 1, 9, 3, 4, og så er det hele på en tælling i jeres eget tempo. Og mister man min tælling, så må man bare falde ind der, hvor man på den næste tælling. 1, 9, 3, Si. Op. Løg. Hens. Hart. Køb. Død. Sidste. Et. Ej, er du? Jamen. Og lige ryste lidt. Er I med derude? Ja. Arbejdet, han er stadigvæk godt i gang med at lege med den. Dejligt. Yes. Okay, vi skal lige svinge lidt med benet, så vi er klar til næste øvelse her. Så det er bare stadigvæk lidt opvarmning. Når jeg bukker mig, kroppen den retning, ikke sådan her, men her, svinger jeg benet op og kigger efter benet. Så hvis det højre ben, kigger over højre skulder, ikke? Vi svinger lige 10 med hver, så er vi klar til næste øvelse. Pas på ikke at ramme solvej i hovedet, Kasper. Vi kører 1, 9,
Sådan. Sig. Gå. Ryk. Hæt. Hæt. Køb. Døv. Og det andet ben. Hæt. Ni. Sådan. Sig. Gå. Ryk. Hæt. Hæt. Køb. Døv. Godt. Den næste øvelse bliver herfra, vi tager den på tælling. Så ned i galamperen kommer I til. Herfra der støder vi gerbosuki. Et. Så vender vi rundt herfra. Jeg trækker. Jeg viser lige fra siden bagefter. Trækker ind, sparker. Ushivkali. Og vender rundt. Så min gerbosuki hånd. Trækker jeg ligesom den vej, så jeg laver ikke det store sving, men jeg trækker den selvfølgelig ud den vej, så jeg har noget til at trække med i forhold til min stød. Jeg viser lige for siden. Gyakusuki. Den er rundt. Og så kører jeg hånden den her vej. Sparker. Og stød. Og så går jeg et skridt tilbage den anden vej. Vi prøver stille og roligt, ikke? Sænk mig sådan her til den anden vej. Kommer I til? Først gyakusuki. Så laver vi ushivkali og lander og laver gyakusuki. Og så prøver jeg at tænke lidt over, hvad ikke store svinge med armene, men den direkte vej. 9. Og lander gyakusuki. Tilbage i grabvej. 1. 9. Grabvej. 5. 10. Åh, det var skævslag. Og luk. Gerkosuki. Hæt. Hæt. Sidste. Køb. Døv. Hæt. Og jeg må lige ryste lidt, så kører vi den med det hele på en tælling. Hej. Ja, man får sgu varmen af det her. Ikke? Man skal tro, vi trænede udenfor med alt det tøj her på. Jo! Sænke sådan alt, tænke dig om, Rikker mig. Tag! Så det er helt på en tælling. Stadigvæk stille og roligt tempo. Vi kører tre stille og roligt, og så kører vi lige tre, hvor vi prøver at skyde ned, og så må vi se, om vi vælter rundt. Det er helt på en tælling, stille og roligt. Et! Stød! Bang! Og tilbage igen om mig. 9. 3. Og sidste. 10. Og. Okay. Og så med fuld gas. 1. Og tilbage. 9. Og tilbage. Og tilbage. Og jamen. Så prøver vi den anden side. Det var det gode ben, vi sparkede med. Mikke kan op, og I kommer i tæt. Og gyakusuki. Yes. Rundt ushivkali lige og lande med gyakusuki. 9. Og tilbage kan op. 1. Gyakusuki. 9. Og gør dem bare. Sådan. Sig. Oh. Skal vi huske at tælle, ikke? Undskyld. Og så var jeg ikke dem bare. Jeg kører bare, jeg glemmer at tælle. To mere. Et. Ni. Sådan. Sidste. Sig. Oh. Oh. Så det er helt på en tælling, stille og roligt, så man lige får det ind. Et. Ni. Sådan.
10. Sidste. Og. Løg. Og så skal vi have 3 med fart på. På egen tælling her. Jeg kører. Eller jeg tæller, men det er hele på en tælling. 9 tilbage. 10. Tilbage. Sidste. Sam. Og tilbage. Og jeg med. 3. Lige ryste lidt træk vejret. Jeg skulle få boostet her. Ja. I studiet. Okay. Okay, vi tager en mere stående, og så sætter vi noget bevægelse på ham lidt. Den er mest til dig, Thomas. Tror jeg. Ja, en Thomas-teknik. Du har prøvet den, men vi andre har også godt at øve det. Vi tager den ene hånd frem. Så støder vi. Et. Så herfra, så med det andet ben. Så sparker vi med samme side. Undskyld. Sparker med samme side, altså Michael, og samtidig så bytter jeg rundt på armene, når jeg lander, så slår jeg igen. Okay? Går lige lidt tættere på. Vi bytter lige arm igen, tager vi lige forfra. Slår. Et. Samme side, som vi har slået med, sparker vi med. Og mens vi sparker, bytter jeg rundt på hænderne, så jeg lander jeg her. Okay? 9. Spark. Land. Og så laver jeg en gramperarm med den hånd her. 10. Så støder jeg med den anden hånd. Et. Så sparker jeg med det andet ben og bytter rundt i mellemtiden. Og når jeg lander jeg der. 9. For mig, Jenny. Og get on by. Sammen. Og man må godt lige have en lille rotation heroppe i overkroppen, når vi laver vores fra stød modsat. Et. 9. Spark. Byt. Get on by. Sammen. 10. Slå. Spark. Byt. Et arm på række over. Et. Ni. Spark. Slå. Et arm på række. Et. Ni. Sang. Okay, så kører vi det hele på en tælling, så når jeg tæller, så er det slå, spark, slå. Et arm på række. Okay? Bare stille og roligt. Et. Slå, spark, slå. Get on by. 9. Slå, spark, slå. Get on by. Ser godt ud. 3. Slå, spark. 10. Gå. Hets. Okay. Nu tror jeg, vi har den. Er det rigtigt, Thomas? Den er i vinkel. Så sætter vi fart på. Så på en tælling er det. Og langsomt gedamperej. Så slag og spark. Det med kime og kraft gedamperej. Afslappet. Godt. Frem med hånden. Vi er klar. Vi kører 6 i alt. Det hele på en tælling. Fuld fart. Atsk! Vejrtrækning med, når I laver gedamperej. Helt! Tom! Ti! Kan jeg selv huske teknikken? Og den sidste... nej, ikke nu. Ho! Og den sidste. Læg jeg! I skal jo kløde med tælling. Okay. Thomas, vi sætter noget bevægelse på, eller også til jer andre. Så herfra ned i sengposedan til gedamperej kommer I til. Så herfra så kører vi teknikken, så det bliver... Vi kører lige på 3 tællinger. Så første tælling, Gjergesuk i 1. Michael i 9 stød. Sang er 9 her. Sangen.
Så jeg får hoften med tilbage i den anden vej. 1, 9, 3, 4, sidste, 1, 9, 3, der er forsinkelse på det der. Og tilbage i den anden vej. Så kører vi fuld gas. Det er en på en tælling. 1, 9, tilbage i den anden vej. Tom. Tom. Sidste. Tjek. Og jamen. Så kører vi den midt i. Skal vi have luften. Kæft, det er hårdt. Corona-form. Godt. Jo, Miki Grammer, I kommer i tæt. Tre tællinger. Gjerke subjekt. 9, 3, tilbage, 1, 9, 3, 7, 1, 9, 3, og tilbage. Sidste gang, 1, 9, 3, og tilbage. Og så skruer vi op for gassen. Tre tællinger. Eller en tælling, tre gange i alt. Et. Ni. Ni. Sam. Sam. Aja! Og jamen. Jeg kigger bare lige her, hvem der er. Okay. Der er en anden danner. Og der er en grøn bander. Okay. Vi kører herfra. Vi laver utjuke-kombinationen. Først laver vi en kombination til Mads. Jeg ved ikke, om Bobby er med. Sonja, den er også en del af dit pensum. Bagefter så udbygger vi den til lidt shotern-agtigt, selvom jeg godt ved, at der ikke er nogen, der skal til shotern. Men det er godt med noget basis. Okay? Yes. Joj. Single sådan til gram, rækker mig til. Så herfra, der går vi frem og laver utsuke. 1. Så strækker vi hånden og støder, altså gisamisuki. Og her der er det vigtigt, at den ikke sidder herop, men at den sidder ude foran jeres egen hage. Uden for min egen hage her. Og ikke her, man sætter til sådan nogle og den skal sidde der. Så utsuke, gisamisuki og så gyakusuki. Og tilbage derom. Og vi kører tre tællinger. 1, utsuke, 9, 3, 7. Vi kører fire tællinger. 1, 9, 3, 7, 1, 9, 3, 7. Okay, det er helt på en tælling. Rytmen den vil være sådan her, den hedder 1, 2, 1, 2. Det er mest til Sonja og Mads. Okay? Så rytmen den er parade, og så dum, dum. Godt, vi kører, og vi har Kim Senpai, der tjekker herovre, om det ser fornuftigt ud. Vi kører. To tællinger, utsukker først. 1, 9, 3, 1, 9, 3, 1, 9, 3. Og så kører vi det helt på en tælling, men prøver at have rytmen med i baghovedet, selvom man kører det selv. Okay? Vi kører tre gange fuld hastighed her. 1, 9, 9, 3, sidste,
10! Og jeg med på modsat side, Miki Gdamrej kommer i tag. Og frem mod Tjuka. 1! Gisami Suki 9. Gergo Suki Sang. Tilbage Gdamrej. 10. 1! Utsuka. 9. Sang. 10. 1. 9. 3. 10. Ja, så godt ud i to. Men altså, Bobby, vi kører det hele på to tællinger, så det er 1, 2, 1, 9, 3, 10, 4, og sørg for din detalje, når I har den her, og I skal lave jeres kisamisuke, og det skal gå hurtigt, så skal I være opmærksom på, at vi får drejet hånden ordentligt, ikke? Så det ikke bliver sådan, men det er, så husk håndledsdrejningen. Sidste, 1, 9, og tilbage, så kører vi 3 med fart på, egen tælling, fuld gas, 1, 9, 3, 10, sidste, gå! Og jeg med. Så bygger vi lidt på den. Og laver den til sort bælte. Pensum. Som vi alle sammen jo har godt af at træne. Fordi det er Michael, det fylder ikke så meget. Så der står her, kan man se mit fødder. Så den første teknik, det er utsuke stadigvæk. Så laver jeg også min gisamisuki. Herfra sparker jeg med det bagerste ben. Det kalder vi ushiwashi. Michaeli. Michaeli, og så går jeg tilbage, og så i det her lander, pum, så kommer Gergosuki ud. Så den hedder utsuke, stød, spark, stød. Så nu ændrer rytmen sig fra, at den hedder 1, 2, 3, nu hedder den 1, hvor de her to hænger sammen, 2. Så kom om, kom. Men vi prøver, vi bygger stille roligt på. Vi skal nok prøve at holde øje med, om alle kan være bad. Sænk nu sådan lidt til Gdamrej, kommer i tæt. Og frem mod Tjuka 1. De samme Tjuka 9. Så sparker vi med det bæreste ben, når vi lander, så står vi Gjerko Tjuka. Sang. Spark. Og tilbage i Gdamrej. 1. Tjuka. De samme Tjuka. Michael i Gjerko Tjuka. 9. To tal længere. Så Tjuka de samme på 1. Michael i Gjerko Tjuka på nummer 2. 1, 9, 3, tilbage, 1, 9, og tilbage, 3, sidste, 10, 2, løg, tilbage, og 3 med fart på, det er helt på jeres egen tælling, men husk lidt, mand. 1, 9, ti. Sidste. Åh! Ja! Og jeg med. Ja, I er med. Hvor meget der lider. Okay, Miki Gdamrej kommer i tag. Vi kører til længere. Et Utsuka. De samme Utsuka 9. Michaeli sang. Og stød. Tilbage i si. Et. 9, 3, 10, sidste, 1, 9, 3, 10, okay, så kører vi to tællinger, så den hedder Utsuka Kisami, første, Michaeli, Gergo Tjuka nummer 2, og bare stille og roligt stadigvæk, 1, 9, 3, 1, 9, 3, og så kører vi sidste, 10, 9, ja, flot, og tilbage, og så 3 med fuld gas, det hele egen rytme,
At! I. Sådan. Se. Åh! Jamen. Og lige træk vejret. Ja, da, da, da. Ja. Så laver vi lidt til Kåre, Kasper, Frederik. Arvid også lidt. Kun lidt. Hvad har fået været? Godt, vi arbejder i Futodati. Vi gjorde det også sidst. Men den er også svær, så den kræver meget træning. Hvis man lige stiller sig ned i en sengposalati, det meste jeg ikke kender den, står jeg hoftebredde. Så tager jeg den forreste fod, og drejer på fodpuden, sætter hælen ud. Så hvis jeg viser det fra mig, drejer hælen ud. Så er mine fødder i samme vinkel, samme retning, 45 grader cirka. Så står jeg i kippedati. Sengposalati, forreste fod ud. Kippedati. Og så skubber jeg lige vægten lidt frem. Og stadigvæk har både ben og spænding ud af, så jeg ikke står sådan der. Så det forreste ben, det der er vigtigt, når vi er futodati, det er, at vi passer på vores knæ. Så når foden peger den der vej, så er der også den vej, mit knæ går. Så det duer ikke, at jeg har foden den her vej og prøver at skubbe mit knæ den her vej. Så fødder og knæ skal altid gå i samme retning. Ikke? Men det tager lidt tid at vende sig til. Men vi prøver, og vi stiller os ned i futodati her. Så en kippedati, man må vægten og skubbe lidt frem. Og så tager vi en stød op i tuteren. Når vi stod i tuteren, har vi ikke hoften frem, som vi normalt har, der her åben hofte. Herfra stod der så en tuter med den bagerste hånd, jeg bliver stående. Drejer kun på den forreste fod. Over i sengposalati strækker det bagerste ben. Så på siden. Her, futodati. Sengosalati. Så herfra drejer jeg tilbage i futodati. Så man drejer på forreste fod. I kan kigge på Kim herover, han laver lidt med siden til. Eller fronten til. Ja, vi kører igen. Så vi bliver stående. Så lige nu øver vi bare det her med at få skiftet over i sengosalati. Og tilbage. Ni. Og kun forreste fod som udgangspunkt, der drejer. Og bagerste ben bliver selvfølgelig bøjet. Strukket bøjet. Ni. Okay, så ændrer vi rytmen lidt. Så når vi laver gyakushugi, så siger det bam, bum. Men jeg skal over og færdiggøre min stilling herfra. Så jeg skal over og låse min sengposalati og tilbage. Men jeg gør det alligevel lidt afslappet, så det bliver sådan tæmpt. Okay, så rytmen bliver en, og så hedder det bagang. Og så en bagang. Vi kører. Ja, det vil så sige, at jeg går de her to hurtigt her. Ats! Hey! Sådan! Jeg kigger. Se! Åh! Oh. Ja, det er svært, Sonja. Læk! Sidste. Hard! Og jeg med lige ryste lidt i benene. Så tager vi den anden side. Miki futodati grammar, kommer I til. Forreste fod i vinklet. Begge ben er bøjet. Vægten lidt frem. Hånden op. Og så kører vi det samme. Stille og roligt. En tælling. Et stød. Et. Forreste fod ind. Ni. Et. Ni. Et. Ni. Et. Ni. Okay, det er helt på en tælling. Altså de her to stød med hurtige bevægelser. At! Ni! Sam! Si! Gå! Læk! Jamen. Hey. Så prøver vi lige, hvor vi går lidt frem og tilbage, mens vi skal lige lidt længere tilbage. Og hvis man ikke har pladsen, så må man lave, må man gå tilbage. Og vi andre, vi kommer til at gå to skridt frem. Så det er 2 meter. Okay, joj. Futodati Gedambai kommer i tal. Og så går vi frem og laver et stød først.
At! I Futterdachi. Og så kommer den her to slags. Ni! Og frem Futterdachi. Et! To stød. Ni! Og baglæns. At! Ni! At! Ni! Og jamen, lige ryste lidt, så kører vi fuld gas. Lige om to sekunder. Gøj! Fuld gas i genomræk. Tag! Ja! Og så er det hele på en tælling. Og husk at rytmen, den er 1, 2, 3. Vi kører. Fuld hammer. Vi går to skridt frem, to tilbage. Gør vi to gange i alt. Et! Ni! Baglæns! Et! Ni! Frem igen! Et! Ni! Baglæns! Et! Ni! Ej! Jamen, så tænker vi, stresser lige af med en enkelt kata, og så strækker vi lidt. Kæft, mand. Vi laver herren Jundan, og den er ny for masser af Bobby, ikke? Hvis de stadigvæk er her. Vi andre har også godt af at øve det lidt. Så vi tager det bare stille og roligt. Vi bruger det til at strække lidt ud af os og komme ud i nogle gode lange stillinger. Det er jo primært kokosuddannelse, vi arbejder i her. Yes. Røg. Her er en jønderen. Røg. Jeg tæller. 1. 9. Sankt kryds. 10. Motortuge. Hå. Læg. 1. Hat. Køb. 2. 1. 9. Og kigger her, så man ved det. Så skal vi rundt. Vi har 180, eller hvad har vi så? 200. Ja, 225. 30. Ja, rundt. Tak i vej, Lube. Kortet. 1. Bare 2 slag. Modsat 9. Sankt Mike, de to slag. Dobbeltparade 1. 9 igen. Sankt. 10. Tag fat i hovedet. Gå. Knæ. Og fremstår. Og jamen. Så når man står her og har lavet kiai, så sætter jeg benet sådan skråt op bagved og vender ind. Vi kører lige en gang mere, strækker vi. En jønden. Et. Ligesom her, lige om Bobby og Mads, bare åbne hånden og langsomt. Ni. Sang, kryds, jujuke. Si, motortuke. Kors, I gør mig. Gå, kære ikke. Løk, kære ikke. Hats, hats. Mejkelig. Og frem. Og det blev jo optaget, så I kan se det bag. Mike, to sted. Et. Ni. Sam. Ti. Gå. Læk. Fat i hovedet. Hats. Ej, køb. Og jamen. Så laver vi sgu også lige en Josie H. for Kaspers skyld. Kåre og Frederik, det kan I også være med på, så godt I nu kan. I Joshi H, det er typisk andedansk kata. Det betyder 24 skridt, hver fag. Vi kører stille og roligt. Prøv at se, om I kan følge med, så godt I kan. Ni Joshi H. Joshi H. Et, tilbage. Ni, stød op under, sang. Rundt, dobbeltstød, et. Ni, knæ op foran, højre hænder, stød ud, kan vi bare gå med ligesom. Den jønner ud til siden, abehugge, empi, store bue,
Jeg trækker lige, mens vi sparker pæk på min. Og støder. Arm over den modsatte side. Træk ind. Pæk på min. Støder. Halsvidt ind. 9. 3. 10. Går vi tilbage. Går. Ind i siden. Skift over i footadance. Løg. 1. Ah, tempi. Sutsuke, mens jeg laver et stød og rykker frem. 1, 9, 3, 10, ligesom passer dig. Skrøjt ud. 1, 9, tempi. 3, sutsuke, stød, gå. Rundt, dobbelt stød, kirin. Fat, med uret rundt, ind forbi centerlinjen, ind og ud. Og jeg er med. En gang mere, og så strækker vi i sidste minutter. Jo, i dosi hår. Dosi hår. Gå lidt tættere på. 1, 9, 3, 10, rundt dagstød. 2, 3, ud. 1, 8, 2, 2, 1, 9, 3, 10, 2, 3, 1, 8, 2, 2, 1, 9, hvad så dig? 3, 10, 2, 3, 1, 8, 8, og jeg er med. Sådan en god spagat. Faste fod op der. Forreste prøver at finde ud af, hvordan vi kan få den frem. Og så husk vejrtrækningen. Man kan se, Kim han trækker ikke forreste benet, det er også okay. Han presser sig alligevel. Frem efter og lidt nedad, sådan ud, skråt nedad. Okay. Ja, det er godt. Vi skifter modsat ben. Op på bagfoden der, så man ikke ligger og vrider i knæet der. Og forreste ben, enten som Kim, eller prøver at strække det, indtil man kan mærke det i hasen. Også foran på hoften der. Godt, og på hælene. Ja, der kan man lige vippe lidt med fødderne, indtil man er der, hvor man tænker, der skal man lige være på kanten. Træk vejret ind gennem næsen, ud gennem munden. Ned og sidde. Ud over venstre. Eventuelt kig op, så vi kan få åbnet kroppen op. Skift. Ind i midten. Træk vejret. Når jeg puster ud, så bevæger jeg selv roligt fremad. Hæt. Og pust ud. Ni. Træk vejret. Og pust ud. Sådan. Ti. Og så holder I den der, hvor I ligesom når jeres grænse. Så sidder jeg og trækker vejret for at slappe af. Og samler benene. Ryster lidt. Op stå. Lige kører hoften. Jeg stopper lige videoen. Det var dejligt at træne med. Jeg unmuter lige, så man kan sige noget, hvis man har lyst.